Så du kan få noget erfaring med, med det, du kommer til at beskæftige dig med fremover? Ja, ja. Jeg vil altid kunne huske det her. Jeg vil altid kunne bruge det til alle mulige andre ting også. Jeg får i hvert fald noget byggepladserfaring her, ikke også, som han kan tage med sig videre, ikke også, og får på brystet i forhold til, hvordan man ligesom geværter sig på en byggeplads. Ikke? Mm-hmm. Og det går godt nok. Ja. Ja, det går bestemt godt nok for Mikkel, som lige nu går på FGU's linje byggepladsen. Linjens elever er nemlig med til at bygge et kæmpestort wellnesshotel på Aarhus Ø. Så skolegang på FGU Aarhus kan altså også handle om at blive uddannet på en rigtig arbejdsplads. Man bliver sluset ud til et chak. Ja. Gerne et eller andet, man måske har drømmer om. Hvis man nu drømmer om at blive tømrer, eller man drømmer om at blive bygningsstruktør, eller elektriker, så kan man komme afsted ud til det, hvis det kan lade sig gøre, vel at mærke. Så, og så går man med sit chak der i løbet af dagen og bygger. Og det er ikke et helt lille byggeri, som eleverne på byggepladsen er med til at bygge. Hotellet, som skal stå klar i 2026, får 342 værelser og bliver på i alt 37.000 kvadratmeter. Hotellet vil indeholde en skybar på 18. etage, restauranter, butikker, taghave og Aarhus første storskala wellness på ca. 2.000 kvadratmeter. Wellnessområdet bliver placeret på 15., 16. og 17. etage med udsigt over både byen og Aarhusbugten. Hvad er det fede ved at være på den her byggeplads? Alt ved den. Det er bare sådan, at man laver noget. Okay. Og du laver lidt af hver? Ja, forskelligt. Ja. Og det går godt nok med at sådan, komme op om morgenen, og det er vel lidt hårdt. Man skal møde tidligt også. Ja, man skal møde tidligt, men det er tidligere. Ja. Hvad kræver det at arbejde sammen med andre sjaks, altså mennesker? Jeg tror energi. Så man har energi til at arbejde sammen. Og det har du? Ja. Ja. For FGU Aarhus elever på byggepladsen er det en attraktiv mulighed for at indgå i de byggesjak, der arbejder med opførelsen af luksushotellet på Aarhus Ø. Samtidig får de så også de bedste muligheder for at vurdere, hvilken slags uddannelse de skal kaste sig ud i bagefter. Jeg har været FGU for bare at komme ud og arbejde lidt og se, hvordan det er at være på en så stor arbejdsplads. Er du overvejelser omkring, var det tømmer, eller har du overvejet det her med struktur og beton i stedet for? Jeg har tænkt på at suge, og det der med struktur og sådan lidt, men min plan var at være tømmer. Altså det er særligt ikke, det må vi se. Byggepladsen er selvfølgelig en særlig form for skole. Hver onsdag er alle eleverne til almen undervisning på FGU Aarhus EO Skole, hvor der står 3 timers matematik og 3 timers dansk på programmet. Men derudover handler skolegangen ud over den rent faglige læring om at kunne begå sig på en rigtig arbejdsplads, hvor samarbejde er en vigtig disciplin. Sådan overordnet, så kan de jo lære noget om at være en del af et hold, altså lære at have noget holdånd. Udover det, så synes jeg sådan, at hernede, så indimellem, så bliver man også nødt til at lære at tage det sure med det søde. Altså indimellem, så er der nogle gode opgaver, og indimellem, så er der nogle knap så gode opgaver, men altså, det hele, det skal laves, der er altså ikke nogen, der kommer og laver det for dig. Kan det klare mosten? Jeg synes, langt hen ad vejen, så synes jeg, at eleverne, de tager godt fra. Altså, det synes jeg. Jeg synes ikke, det er tit, når man siger, at det der, det vil jeg sgu ikke. Altså, det, jeg synes som regel, at folk tager okay imod det. Der ligger et mangeårigt samarbejde med NCC bag succesen med byggepladsen. Det betyder blandt andet, at de forskellige sjak er vant til at håndtere eleverne på FGU Aarhus på en rigtig fin måde. Eleverne bliver integreret på den måde, at man nok først og fremmest prøver at finde nogle relativt simple opgaver til dem. Og det er nok også der igen, det her med at tage det sure med det søde, og man skal kunne kravle, før man kan gå. Altså, man kan ikke begynde at stå og rode med eltavler den første dag. Altså, det er nok noget mere med at slæbe nogle kabler frem, hvis man vil være elektriker. Men så gradvist, så vil man få nogle bedre opgaver, i og med, at man bliver dygtigere, og man sådan set kan noget mere. Jeg synes meget, du ved, de her elever, der ligesom bider til bolle og viser, at de vil noget, og tilbyder sig og viser noget initiativ, de får også lige så stille måske nogle bedre opgaver. Ja, man skal selvfølgelig være indstillet på at yde en indsats, når man arbejder mange sammen på en rigtig arbejdsplads.
Og nogle gange bliver tingene ikke altid pakket ind, men sagt lige ud. Det kommer også godt an på, hvad man selv kommer ind med. Hvis du kommer for sent hver dag, og du ikke rigtig viser, at du vil det, så får du måske heller ikke alle de bedste chancer. Det er jo ikke pædagoger, som går hernede. Nogle af dem har lidt naturlige pædagoger over sig, men de er jo primært håndværkere. Og jeg tror, noget af det, som de unge mennesker også kan få rigtig meget ud af, det er at få det lidt, måske lidt på en hård måde indimellem. Ikke på nogen grim måde, men lidt for at sige, sådan skal skabet altså stå i dag. Du skal lave det der. Bum. Når de kommer til at lære håndværkerne at kende bedre og bedre, så lærer de også mere af de der ting. Okay, der er faktisk nogen her, der er afhængig af mig, af min indsats. Jeg er også vigtig.